Velkommen til Øresundskanalen. Mit navn er Dag Eger Stokkanal. Her har vi IC3-toget 52.01. Med røde dør. Og 54.01 og røde dør. Og 52.01 og 52.25 med røde dør. 54.25 og 50.25. Og mit navn var Dag Heger Stokkanal. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Her for Aalborgs togstation år 2019. Mit navn var Dag Heger Stokkanal. Mit navn var det ikke også terminal. Her for Aalborgs togstation år 2019.